Hallo, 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 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 4. Ladies and gentlemen. Yes. Tæt. Det lykkedes mig at købe en, at finde en billig grafikkort. En 1070. Ja. Du blev overrasket. Den er 3 måneder gammel med kvittering. Ah, nej, nej. Altså, ja. I sidste ende 1800, når jeg sælger min anskaffede GTX 970, ja. Ja, fordi hvis jeg sælger den, og det jeg købte for den her, så går det, så bliver det 1800. Det er fedt, mand. Det lykkedes. Det var en vagtmand fra Frederiksværk, som smed den på DBA, og så sagde jeg til ham, du kommer ikke tilfældigvis for Fyrkøbik i København, eller jo, jeg er vagt i Valbyområdet. Jeg kommer i aften. Du lærer dig. Ja, den er i maskinen nu. jeg er overrasket. Jeg får er med alt på ultra. Eller var det alt på ultra? Jeg kan ikke huske det. Jeg har lige testet her. Jeg fik i hvert fald 90. Ja. Jeg har ikke prøvet mig seriøst for at være det. Lidt. Det gør det. Ja, men sådan er det jo. Fedt. Så nu er jeg færdig, ikke mere. Nu har det lykkedes mig at samle det del, jeg egentlig gerne vil have. Hvad med CPU'en? Skal du ikke snart have skiftet den? Last CPU, den jeg har, det er jo en i5 6600. Jeg har googlet. Det ser ikke ud til, at folk, eksperterne, de anbefaler, at man opgraderer til noget bedre lige nu. Jeg får ikke den store gain ud af det. Mm. Problemet med 6600, det er, at den kører på en 170 motherboard. Det vil sige, hvis jeg skal have en ligesom din for eksempel. Ja. Så skal jeg skifte motherboard, og så bliver det meget pricey lige pludselig. Ja, det skal du. Ja. Og jeg får ikke så meget gain ud af det, jeg måske. Jeg kan ikke huske, hvad de sagde, men i nogle spil som er CPU-sensitive, f.eks. GTA, der kan jeg godt få en bump på 20%. Mm. Men spil, der ikke er CPU-sensitive, der er max en bump på, altså en boost på 5%. Okay. Og at købe en motherboard til 1.700, og en CPU for, var det 2.000, tror jeg, den kostede. Det er ikke værd for 5% boost. Så er jo I with you, han skriver det hele. Ja. Jeg kan se. Hvor er han, har en forbud mod at spille i dag, eller? Jeg synes bare, det for det. Så jeg beholder min CPU. Jeg vil hellere have en lidt dårligere CPU, men en bedre GPU lige for tiden. Mm. Jeg har fået den gratis ud. Ja. Jamen det er fordi du har solgt og købt så meget, at det er ja, ja. Gratis. Ja. Hvad skal der så tage det her, gammelt? Det eneste jeg mangler, det er bare en bracket, og så er jeg færdig. Jeg har lige købt en ny SSD, man. Nå, okay. Ja. Nå, skal vi tage en, fordi han er først klar om 15-20 minutter. Eller hvad så? Fint, nej. Lad os bare tage en hurtig. Jeg har inviteret dig. Det larmer. Jeg har ikke smidt min nye den der GPU-kugler, jeg lige har købt til min GTX 970. Ja. Den har jeg ikke smidt på min nye 1070 endnu. Nej, men beholder du den på? Du tager den vel over på
Ja. Den der GPU-kylder der, den er voldsomt god, mand. Og jeg skal lige ned. Jeg skal lige have skruet på min farve lidt her, kan jeg se. Jeg er helt forelsket i den her GPU-kugler. Det er utroligt, hvor let den larmer. Jeg fatter det ikke. Altså, hvordan kan en blæser være give 50 grader, og to blæser som stokkøleren? Den er helt op på 4, så jeg fatter det ikke. Ja, men det er underligt, at de laver det som stokkøler. De sælger sådan noget brads. Jamen, jeg tror bare, det cost benefit. Ja, det skal bare køle, så den ikke brænder sammen. Det gider ikke optimere på det. Ja, helt sikkert. Er der en giveaway i aften? Oh, og Winky, du er snart follower. Godt tjek det ud. Tjek det ud. Åh, oh, det er jo... I skal også lige følge dig. Ej, hvor Simpson, så er sås. Ja, ja. Jamen, det er bare lige indtil jeg får lidt tid til at få kigget på de animationer, der skal lige have lavet nogle. Skal vi ned i Picardo, ned i stadion, og lige lave en slagterbænk? Det kan vi godt. Så et, har du smidt os på storskærm derhjemme? Uff, uff. Har han det? Det ved jeg ikke. Det er spørgsmålet. Så skal vi passe på, hvad vi siger. Ingen sandheder på bordet i aften. Yes, you know it's now following. Oh yes. Nå, så tager vi bare lige en hurtig opvarmningsrunde, eller hvad? Jeg kom til at tage... Bilal, jeg kom til at køre forkert, eller flyve forkert. Ja, okay. Jeg får nok tæsk lige om lidt. Der er i hvert fald 7 andre her. Men jeg har en bil, så det er måske bare at tage den og stikke af. Bare gør det. Ja, jeg tager den lige og stikke af, jo. Fordi jeg så en by, og så... Jeg kiggede ikke på kortet. Fordi Sred, han stræder mig lige. Ja, nordpå direkte, ja. Altså over ved... Ja. Jamen, kan du finde et sted, hvor du kan loot? Du er faktisk meget centralt på banen. Eller på, i zonen. Det er faktisk okay. Lad os bare loot San Martin, så. Ja, ja. Jeg kommer lige op til dig. Yes. En pige der. Smukt. Lige nu, jeg kører på... Ultra, når vi tjekker. Kører du det helt på Ultra? Jeg har sat det helt ned på... Jeg tror faktisk, jeg kører Medium lige nu. Det er meget med vilje. Jeg vil gerne pushe mit grafikkort. Jamen, I skal også se, om det er om... Det fede ved det her bundkort, jeg har, du ved, der følger sådan både min RAM og CPU-køleren og en af de farver, ikke også? Så kan du indstille det til, at den faktisk lyser alt efter, hvor høj temperaturen er. Vildt! Ja. Så lige nu, der kan jeg se, at jeg ligger mellem 40 og 50 grader på CPU'en, fordi den lyser gul. Det er god køling. Ja. Så det... Hvad ligger det grafikkort på? Det kan jeg ikke lige se lige nu. Okay. Fordi det grafikkortet har ikke lige den mulighed. Nej, okay. Og den kører ikke den standard, som Asus kan kontrollere ved deres app. Øjeblik, jeg har gæster. Så i spillet. Jeg tænkte jeg nok. Ah, de kørte væk. Hey, jeg har lidt forskellige guf til dig.
Jeg har en kar til dig, og jeg har en hjelm 2 og en vest 1. Jeg kommer lige Min over til dig lige om et øjeblik. Min CPU, den er på 50 lige nu grader. Og min grafikkort, den er på 73. Det kan jeg ikke lide. Okay, jeg har en hjelm 3 sætter faktisk. Nå, du har rigtig meget til mig. Ja, der er god loot, der er okay loot. Jeg har ikke våben, men jeg har alt muligt. Jeg har en mini og en UMP. Det er fint, jeg. Hvor er du henne? Hvorfor kommer du ned fra du byen af? Deroppe? Jamen, jeg kørte rundt om. Når det er dig, der kørte. Jeg har sådan en vest 2 til dig. Inshallah. Mabashar. Nå. Det er ikke våben. Det er ikke våben. Nå, men det har jeg med. Men hvorfor siger du... Har du en skar til mig, siger du? Ikke en skar. En kar. En kar. En kar? Nå, okay. Ja. Nå, men jeg har en mini og en UMP. Ja, du får bare karen. Ja, jeg gider ikke have karen. Jeg kan ikke lide karen. Vil du have minien? Nej, nej, ellers tak. UMP'en? Nej, ellers tak. Nå. Her, du kan spørge den her på din UMP. Altså M4, det er bare det, jeg skal have, altså... Skrrrrrr! Dallam, sagde Dallam. Ja. Vi giver lige en oplæring i, hvordan man skal gøre det her. Ja, kursus. Lynkursus i PUBG. Hvordan man skulle... Ja, hvad? Hvordan man dør. Ja, præcis. Hvordan man ikke skal spille. Ja. Hvor havde du den der vest 3 til mig? Det er ikke en vest 3, det var en hjelm 3. Hjelm 3. Den ligger jeg, jeg kan ikke huske det. Bare tjek de der bygninger. Der er en holographic herinde, hvis du har brug for det. Jeg tager den lige med til dig. Ja, jeg tager den med. Jeg kan lige bruge den på min kar i første omgang. Har du nogle grønne skud ind hjemme i Lund? Du får dem tilbage, når vi dør. Ja, jamen jeg har 47, du må få. Fedt. Lige her ved mig. Jeg har ikke noget, jeg kan bruge dem til på nuværende tidspunkt. Ja, du får lige holographic. Ja, tak. Hold op. Det jeg kan huske, der var en hjelm 3 og en vest 2 i det her område, som jeg ikke har taget. Men du har også selv en... Ja, der var to. Jolle is following now. Ja, jeg var på Jolle. Så er du også klar på næste spil, Jolle. Jolle, du skal lige lære, hvad man spiller på check. Du tager op på klippen, så hopper du. Så tiltrækker du opmærksomhed. Og når de har set dig, så gemmer du dig bare og venter til de kommer. Lige præcis. Ja, det passer meget fint til hans modspil på. Ja. Nå, jamen så ikke det er den næste animation, jeg skal have lavet. Også en B-sabar. Ja, det kunne være fedt. Khalil ibn Sabah al-Sabah. Ja, lige præcis. Han spørger, om der kommer en dabke-animation til ham. Har du fundet det, jeg sagde, nej, der var? Nej, jeg kan simpelthen ikke finde noget. Okay, jeg prøver lige at lede sammen med dig. Jeg prøver lige at kigge her. Men jeg er også en lille smule ufokuseret. Jeg skal lige vende mig til det der med at sidde og kigge og snakke, ja. Fik du de grønne skud? Ja. Okay, cool. Modtaget. Ja. Yeah. Okay, hvordan er det med zonen? Okay, det er fint. Vi kan nok forvente dem sydfra. Syd og vest. Ja. Ja, de skal igennem den område her. Nå, her fandt jeg hjelm 3. Fedt. Og hvis togen har du ikke fundet noget, vel? Nej. Okay. Men er det ikke den, du måske har taget? Nej, jeg er ret sikker på det. Jeg tror faktisk, den ligger i sidste bygning herovre. Nå, men jeg prøver lige at kigge lidt. Så er jeg bare gået forbi den uden at se den. Det er sket før.
Ja, det er jeg godt. Så jeg tror, den ikke er herinde, min ven. Det her er i skuret og skuret. I et par bolskuret. Nej, her, her. Jeg fandt den her. Nå. Der er en shotgun til gengæld herinde, hvis du har brug for det. Nej. En auto shotgun. Nej, ellers tak. Jeg har de våben, jeg skal have i for nu. Det er i orden, Morten. Jeg kan høre en bil. Direkte øst. Yes. Han kommer op. Jeg tror, at han vælger at køre ind i byen. Han holder lige uden for byen. Åh, der er en, der skal teste lige om lidt. Jeg kan høre ja, ham. De går ind. Så jeg dem? Kan høre ham. Nej, jeg kan høre ham. De gik ind i den gule bygning, og han gik ud. Ja. Der er to. De gik ja. Ud igen. Okay. Kom, vi søger kontakten. Jamen, ja. De knockede mig ud. Ej, det var også dumt, det der. Du skal lige Jeg prøver lige at gemme mig her bag container. Ja. Jeg kan stadig høre dem udenfor. Du hører dem, siger du? Jeg kan høre dem, ja. De kører. Nej, det er mig. Tog du lige deres bil, eller? Ja. Ej. Creepy, de kan dø. Nå, ja, jamen, altså det var en hurtig opvarmningsrunde, så nu går vi efter kyllingen. Ej, det var også bare dumt at Nej, det var dumt af mig, jeg ikke fik ham, fordi I vidste, hvor han var henne. Nej, men jeg skulle heller ikke bare være hoppet ud foran mit køretøj og så stå og skide efter dem. Det var heller ikke særlig smart. Vi skulle måske bare have ladet dem køre. Det var en hurtig opretningsrunde. Ja, ja, det var det. Jolle, ser du med? Kommer du og joiner? Nej, det gør han nok ikke. Og prøv lige at fange ham på Facebook. Yes. Fedt, Dennis. Så kunne du også lige se jeres for tæsk, eller hvad? Er du klar, Yasin? Skal vi starte, ikke? Yes. Giv mig lige et øjeblik. Jeg vil okay. Gerne lige smide min RPM på skærmen, så jeg kan holde øje med den. Jeg elsker tal. Ja, vi kan godt se, hvad du skriver, Said. Jeg er ikke Said, fordi jeg har ikke to skærme. Det er jeg ret glad for. Det var citerende at have to skærme i. Okay, jeg har glemt at slå chatlyden fra. Nå, på spillet eller hvad? Hallo. Hej. I kan jo meget tænke på alle $2. Ja, hvad er det? Nå, du der meget tænke på $2. Giv mig $2 for paper, du kan jo meget tænke på maskot. China number one, Teddy one, number one. Put it. China number.
Og han var... Follow me, I'm a snake. Shut the fuck up! I'm snake, follow me, I'm snake, follow me. I'm just a snake, shut the fuck up. Ej, hvad? Ej. Du brug for en moderator, fordi chatten går amok. Du er nødt til at lave regler. Er der nogen, der skal på kasse, eller hvad siger du? Ja. Hvor skal vi prøve at gå efter Water Treatment? Ja, det skal jeg. Der er ikke så mange tilbage flyvere. Men der er helt sikkert nogen, der hopper med os der. Ja, jeg er hoppet. Yes. Hvilken opløsning kører du i? Er det 1080p? Ja, 1080p, 60 frame. Det er også den, jeg streamer i. Og du har en 144Hz, ikke? Jo. Og hvor meget FSP har du nu? Lige nu er den på 97. Nu her, mens jeg jump, hopper. Okay. Jeg har en på... Jeg har omkring, ja, det samme 100. Det er sådan... Ja, ja. Det svinger mellem 95 og 100, og jeg kører alt på ultra. Ja. Nå, alt på ultra? Okay, jeg kører ikke alt på ultra lige nu. Lige nu der viser den mig 124 FPS. Jeg har 95. 98, 100. Skal vi se... Hvad kører det på? Du streamer også, gør du ikke? Det går. Jo, jeg kører det på... Jeg kører det faktisk på low lige nu. Og medium. Så putter du da for flere, eller hvad? Er det bare sådan en begrænsning, de har, eller hvad? Du har et grafikkort og en CPU, der er 100... Ikke 100 gange, men bedre end min i hvert fald. Ja. Jeg ved det ikke. Det kan godt være det, fordi det... Ej, nu er den på 140. Okay. Okay, det er jeg ikke på. Jeg sidder fast på de 90. Nej, jeg er på 129, 141, 140. Okay. Fedt, jeg ved faktisk ikke engang, om man kan se det på streamen. Nej, det kan man ikke. Det kan man ikke, okay. Der er andre end også her i området. Yes. Jeg har bare ikke lige været... Jeg har set dem. Jeg skyder lige lidt i luften for at skræmme dem lidt. Okay, jeg har en M16. Jeg har en UMP og en M16. Fedt. Jeg prøver lige at komme op til stedet her. Hvor sådan cirka, hvor er de? De er sådan midt på og ude i der. Jeg fik en. Hans venner kommer nok. Okay. Det var det, vi snakkede om, at når der. Ja, jeg kan se. Han er indenfor. Fæk ham. Fedt. Nå, flere. Hvad sker der? Hvor er det fra? Han er fra direkte øst. Ja, okay. Pas lige på. Hvad er det, der er på 20, site? Din FPS? Jeg kommer over og redder dig. Du kan ikke komme ned, kan du? Nej, jeg kan ikke komme herned. Åh, pis. Nå, der kommer en bil. Der kommer en bil direkte, eller 300, 295. Med en i. Han kommer op. Han afslutter. Ja.
far, man. Okay, it's that guy. I... Så, jeg fik de 60 spillere med i graven. Wait. Den er ikke så glad. Nej, det kører ikke så godt lige nu. Haha, noob. Hvem er det? Min fætter, ham vi spilte med. Nå. Han også followede mig på Og vi har nok dumpet hans oplæring. Ja, fuldstændig. Kif karayef. Shu rayak bil bil-la'be? Ana Bilal sadna ya la'bi khalas. بطلنا بدنا اياك بالفريق. نو vi kan godt starte en, han er ikke det er egentlig ærgerligt lige nu. Vi har lige haft to egentlig fornuftige loot og sådan noget. Ikke lige okay. Her i gang, men første gang. Vi spiller ikke seriøst. Altså, hvis vi spiller seriøst, så har jeg nok stukket af i stedet for at søge kompensation. Men hvis du bemærkede, jeg ved ikke, har du hentet mobilspillet? Nej, ikke endnu. Okay, jeg hentede den i går. Det de har på mobilen, som kunne være rigtig lækkert at få på i PC-versionen, det er, at du kan se flyruten. Efter at du er landet, så du kan altid lige tracke hvilken det er svært at huske. Ja. Det glemmer man hurtigt. Det er alligevel en betydning i forhold til hvor folk kommer fra og sådan noget. Jeg plejer altid at sætte sådan nogle markers, men man glemmer det altid bagefter. Jamen du kan jo ikke markers, de forsvinder jo. Ja, det er det. Har du set, at der er kommet 8-mands-squad? Også i altså den her version også? Nej, det ser ikke sådan ud, men det, der er en, der sidder... Nå, der på test... Ja, det er på testserveren, det er rigtigt. Ja. Jeg læste det faktisk godt. De har lige frigivet den i går eller i dag på testserveren. Nå, fedt nok. Det åbner lige nogle andre muligheder. Ja, det er sjovt. 8-mand. Det må være slagtebænker over det hele, så. Ja, bestemt. Men det kunne også være fedt at join som ene mand i en server, hvor der er 8 squads. Fordi når du skyder på en, så kommer der 7 andre. Skal vi op ned i Picardo? Ja, skal vi. Lad os undgå stadion. Lad os prøve at tage det hus, der ligger her. Og det kan du så ikke. Du kommer længe foran, kan jeg se. Nå, men jeg kan lave bare en vennerbar. En udvending. Jeg prøver lige at lande på taget. Eller jeg lander på taget. Der er ikke noget problem. Okay, det har jeg lagt mærke til, når jeg kører på ultra over det hele. Jeg kan godt få nogle drops. Altså sådan nogle, altså hvor den falder ned til 60 eller sådan noget. Hvor er I så der gang i? Det er over fra Halden over. Stadion. Ja. Lad os skynde os at få noget, vi kan forsvare os med. Jeg har fundet stål. Til når de er færdige med at slås der og gerne vil komme efter os. Nå, jeg har ikke fundet noget her. Der er ikke noget her, end jeg har kun en gun. En rigtig dårlig en af slags. Lad os søge ned mod det hvide hus og noget. Der er en bil, skal jeg snuppe den? Jeg prøver at tage den. Der er en længere frem. Åh, ja, fint nok. Nej, ja, det...
Er det den, du ser, eller? Nej, okay. Det var ikke den, jeg mente, men jo, der, den er bedre at tage. Ved du hvad, jeg trækker den lige med ned i byen. Gør det. Så vi har den, ja. Nå, vi har alligevel 5 livers lige nu. Det er okay. Det er en god start. Der er gang i den anden. Jeg har en pistol. Åh, der er stadig gang i den, ja. Hvorfor er du kommet herover endnu? fordi jeg så nogle spillere, så fik jeg lyst til at skyde på dem. Åh, så du har lige åbnet ild, eller? Ja. De kan ikke se mig, men de kan se dem. Okay. Nå, jeg har en UMP. Jeg har en lille pistol. Vi kan bare ikke gøre så meget, hvis vi... Hvis du bliver knocket ud. Nej, jeg kommer nu. Okay. Nå, jeg kan se Astralis spiller lige nu. Jeg skal tage. Spiller de, ja. Er det en major eller noget? Nej, ingenting. Take came up. Jamen, kan du fortælle din serie, hvorfor du er begyndt at streame? Monitors. Det er... Jeg så en video med en, der lige pludselig fik $350,000. Jeg tænkte, det der... Ja, vi har gæster. Det der, det kan jeg slå. Vi har gæster. Ja. Nej, de kører videre. Okay. Fik du det med, Yasin? At hvad for noget? Jeg så en video med en, der ud af den blå luft lige fik doneret $350,000 af en eller anden Google-medarbejder eller Google-investor eller hvad det nu var. Tænkte, det der, det kan jeg slå. Uden problem. Jeg tror, hvis man skal... Jeg tror, det er bare en fornemmelse, at hvis man begynder at streame et spil, som er inde lige der, hvor det udkommer. Ja. Så tror jeg godt, man kan... Ja, men det er også sådan noget med... Ja, men jeg læste også sådan en vejledning til, hvordan man kunne booste det lidt. Og det var også ved blandt andet at... når der var åben beta af forskellige spil og sådan noget. Ja. Og så skyndte sig lige at hente det, og så lige spille det et par gange online. Fordi der er mange, der vælger at gå ind og twitch det for at se, hvad det er for noget. Helt det er præcis det, jeg gjorde med Hurtigt. Det var en, der hedder Courage, tror jeg han hed. Okay. Jeg kendte ham ikke, men han var en af de få, som streamede Hurtigt. Og jeg elskede at se det, fordi det var et fedt spil. Og jeg har ham stadigvæk på min followliste i dag, og jeg ser faktisk nogle gange, hvad han laver. Okay. Selvom det ikke er samme spil, han streamer med, fordi han er gået videre til andre spil nu. Ja, selvfølgelig. Jeg har en holographic, kan du bruge den? Nej. Nå. Men til senere jo. Right. Okay. Nå, skal vi søge lidt mere nordpå? Ja, vores loot er ikke så godt. For vores bil. Jeg har en M16 og en UMP, men nej, det er ikke særlig godt. Var det egentlig den bil, jeg havde? Ja, det var den bil, jeg tog med ned, ikke? Ja. Jamen, tænk på, at vi skal køre mod Montenegro, og så er der længere nordpå, og måske dog til det hus, der er her, eller noget. Det styrer fuldstændig. Vil du have skuteren?
Nej, det er lige meget. Bare kør. Hvad laver du? Smør dækkene. Nå. Lige nu har jeg framerate på 75. Okay. Det er klart. Kører ultra på en T70'er. Og på en T70'er. Hvad har du af framerate lige nu? 110. Og du kører ikke ultra, gør du? Nej. Men du skal ultra, så vil den holde sig på de 90, ikke? Jo. Jeg kørte det i går på ultra. Uff! Altså, det er en af de der ting, der er i spillet. Skal vi bare lige løbe det her, eller hvad? Ja. Kørte de bare videre, dem? Ja, og det var en motorcykel, ikke også? Ja. Det er sindssygt. Og han kan bare køre videre. Og så pop, bliver vi kastet op i luften, og... Du tager rundt 4-5 gange. Vi har det på video. Ja. Hvorfor siger den fætter, at du skal tage dit kamera op? Ja, det er fordi, at selve frame på i Twitch til kameraet, den var for langt ned, så han kunne se HP. Det er meget vigtigt. Ja, det er fordi, at den, jeg egentlig har tilpasset den til et screenshot fra CS. Nå. Og så kan man gennem profil, alt afhængig af, hvad man spiller? Jo, det kan man bare. Det kan jeg har en scope 4 til dig, hvis du har brug for det. Og en scope 2. Jeg har en scope 2 på min M16. Lyd. Jeg kan se den. 200, 205. Kører mod sydvest. Hov, det er fordi der er en loot. De går ned og looter. Lige ned på vejen. Jamen, hvis du gerne vil overleve, så synes jeg, du skal den være. Hvis du gerne vil lave action, så... Nej, jeg lader den være. Men det var da øvrigt, at vi ikke lige havde opdaget, at der var noget på vej ned. Ja. Det er der, vi skal til at udvikle ting. Jeg har lidt for mange scopes, og... Ja. Hvad har du af våben? Jeg har en Tommy Gun. Kun? Og en mini, eller en shotgun, eller hvad det hedder. Jeg har rigtig mange... Jeg har ikke for mange holographics og sådan noget. Ja, bare skot det har vi ikke brug for. Jeg har en UMP her, vil du have den bruge den? Ja. Vil du have den? Nej, jeg vil prøve at finde noget andet. Okay. Jeg har et køretøj her, som vi kan køre videre i. Hvordan jeg har en tactical. Hvordan er egentlig i forhold til zonen? En tactical til hvad? Jeg har to tacticals til M4. Nå. Så vi har alle accessories, men vi har ikke våben. M16'erne, det er okay. Det er okay. Godt, det er godt. Det kan godt lige dyrke en M4. Wow, der var en pande. Det er det vigtigste i spillet. Og forresten, jeg så en video her den anden dag, jeg glemte at tagge dig i den. Ja, du har tagget mig ind, tror jeg. Er det der, hvor du siger level 4 igen? Jamen, det er i hvert fald en, der løber med den. Ja, med panden foran sin hoved. Ja. Ja, så er det godt. Sindssygt. Sådan, jeg skyder på ham på hovedet, men han dør ikke, fordi han har panden foran sig. Ja. Det er sådan lige lidt dårlig loot.
Boom, at them. Vi bruger alt for meget tid på at loot. Der er ikke noget at lave nu, jo. Nej, nej. Åh, oh, der er en ny zone. Hvordan er vi i forhold til den? Vi er tæt på. Wow, wow. Der er tre minutter til, vi skal køre, så... Vi er oppe på 8 viewers nu. Fedt. Ja, ja. Louis, han kommer på nu, så... Næste runde, der har vi ham, eller hvad? Yes. Det er sikkert. Der kommer lige en level 2 taske. Har det, der var et eller andet derinde, der lige lyste op. Åh, oh, det var da en god ting. Nej, det har jeg i forvejen. Nå, skulle give vi... Giv plads til mig. Jeg har 6 og 3 painkillers. Jeg har ikke noget first aid. Åh, oh, endelig har jeg fået noget, der kan bruge sådan noget. Hvad har du fået? Ikke noget vildt, bare en M16. Oh, jamen det er okay. Hvad havde du noget scopes? Gange 4 ja, eller noget? Ja, der er... Nå, det er dig. En scope 4 har jeg så over, så ja, det har jeg. Okay. Jeg kommer lige over til dig. Jeg har bilen lige hernede, så vi kan køre videre. Ja, tak. Lad os lige lave en handel. Hvad kan du bruge? Hvad mangler du? Du kan få en scope 4, du kan få en holographic. Du kan få en... Du kan have en scope 2. Jeg skal ikke bruge den holographic. Nej, jeg har ikke brug for scope 2, nej. Vil du have noget drinks? Jeg har 6. Jeg har 3, men jeg har brug for en first aid. Jeg har ikke nogen first aid. Nej, så ellers. Jeg har bandage. Nej, det gider jeg ikke. Jeg vil hellere dø end at bruge bandage. Det virker ikke på Chrome Podcast, Seep, Messenger. Det der ikke virker. Nå, men det er fordi, det er fordi, den er 50. Har du en extended mag til en SMG? Nej. Negativ. Jeg har faktisk en UMP, men jeg har den ikke. Det er den. Til gengæld fandt jeg lige en medkit. Fedt. Hvad hedder det? Sejt, det er nok fordi, jeg kører med 60 frames, 60 fps. Så kan han ikke se det på sin Chromecast. Og det er lidt sjovt, at den ikke selv kan skalere det nu. Chromecast. Nå, no, okay. Så har vi fået Jolle på os. Nå, har han 2 konti. Det er okay, Jolle, han har alt for mange konti. God boost. Hvor er det egentlig nemt at sætte alt det her streaming op? Det er faktisk overraskende. Fedt. Jeg skal nok lige hjælpe dig med det, Elwizard. Du har nok taget første salen her. Hej. Hej, Ole. Hej, salam alaikum, kif det habibi. Hej. Tak, er du klar til gaming? Ok, det er jeg. Vi er klar, vi skal lige... I can give $2 if you can join our squad. Jeg siger, vi skal lige have fat i køretøjet, så skal vi videre. Hvis. Tager du køretøjet? Der, Dodo. Hvor, kan du beslutte dig for, hvad du vil hedde? Hvorfor hedder du 100 forskellige ting? Det er sjovt. Som folk bliver forvirret. Det tænker nej, folk de tænker, jeg er anonym. Det ved ikke, om der er hvem. De tror, jeg er 10 forskellige personer. Ligesom der er 10 forskellige, der følger mig. Men inderst inden, de er alle sammen mig. Kan du så lige sætte mig et follow med alle dine 10 forskellige karakterer? Jo. Identiteter. Jeg skaffer dem nu. Du skal du frame.
Men du ved godt, hos mig der havde du dit nickname, men i parentes har jeg skrevet, at du sagde et stillebror. Det er rigtigt, lille, der står ham der Toto, parentes sagde et stillebror. Ja, du kan tagge folk med Ja, du kan tagge folk. Ja. Fordi jeg er træt af, at du altid skifter navn. Jamen jeg prøver også at tagge alle dem, jeg har. Jeg kan ikke få fikset Chromecast herfra, Skal vi lige have en selfie her? Kort nok selfie. Tog lige et billede. Og sætter du lige et mærke, hvor vi skal hen? Jamen, venstre ud. Skarp venstre nu. Det var, ja, sådan der. Yes. Bare køre lige ud. Den der by, du ser foran dig, ikke? Ja. Bare parkere ved venstre side af bygningen. Det er fint. Hvad du mener. Uff, der fik jeg min medkit. Gange 8 scope, den kan vi da godt bruge. Jeg kan faktisk ikke bruge den. Fuck. Har I spillet det på telefonen? Nej, ja. Nej, ikke endnu. Ja, jeg har spillet det. Er I sindssygt elendigt, mand? Ja. Det er i hvert fald ikke det samme. Jeg har en 8 scope her, kan du bruge den? Nej. Jeg beholder den for en sikkerheds skyld. Bilal, jeg vandt med 12 kills. Den eneste måde, jeg fik kills på, det var at køre folk ned. Og det var så svært at skyde. Ja. Det er faktisk meget nemt at skyde. Jeg blev nummer 2 i går. Jeg har kun spillet det en gang. Jeg blev nummer 2 i går. Jeg havde 8 kills. Og det eneste jeg gjorde, det var faktisk bare at skyde. Men det er jo, der er jo aimbot. Aim assist, ja. Aimbot. Aim assist. Så det, du skal bare kigge i nærheden. Sådan 3-4 meter til hver side, der rammer du ham alligevel. Hvem tager vi? Ikke noget. Gør bilen klar til smut. Er der TV, der kører i baggrunden, Bilal? Ja. Kan du høre det? Nej, jeg kan bare se det lige bag din stol. Er der CS på? Nej, det er der faktisk ikke. Bilal, bala dajje. Hvad looter du stadigvæk? Der er jo ikke noget loot. Jeg looter ikke, habibi. Nå, du holder bare lave profil. Ja. Okay, vi har faktisk ikke brug for bilen mere, er det korrekt? Jo. Altså, vi kan godt bruge den, men... Skal vi prøve at holde os fra vestvejen, eller vestsiden? Jeg prøver at holde mig sådan, når jeg kigger mod øst. Jeg tror ikke, det kommer nogen mod vest. Og jeg streamer forresten fra samme PC, så det, jeg har ikke kørt det der NDI her til aften. Bil kommer fra vest. Ja, jeg kan godt høre den. Han søger ikke herinde. Nej. Solen er også længere nordpå. Vi skal afsted. Yes, jeg skal have bilen. Så er vi bilen. Jeg har flere den herovre. Okay.
se, hvor skal jeg køre hen. Åh, det bliver grimt. Det bliver rigtig grimt. Hvor lang tid har vi? 1 minut? Okay. Altså, sandsynligheden for, at vi dør, den er høj. Især i en buggy. Ja, der er stadig 19 fra 17. Vi skal bare stole på jer selv. Tak for motivationen. Men vi kører op ad en bjerg i en buggy, Janne. Nå ja, det er lige meget ham. Bæresten, der skal være god til at skyde. Det er alt det der er. Ja, vi hopper ud her, ikke også? Så går vi op. Ja, det jeg tænkte, det er at køre helt herop til kanten her. Okay, ja, fint. Her er der en. Bare kør. Stop. Ah, hvorfor? Nu bliver jeg taget den sidste. Vi er jo lige på kanten. Vi kunne have taget ham i ryggen, fordi... Det er lige meget skidt, der så kære. Jeg er op og ud. Ja. Der er helt sikkert nogen her. Vi skal lige holde os tæt på hinanden. Lad os hoppe ned i gruden her, så er der ikke nogen, der kan se os. I skal ikke hoppe ned i den der runde ting. Hvorfor? Fordi hvis folk så går forbi og bruger tredje person på at kigge ned, så kan de se, at I er dernede. Ja, og I kan ikke se dem op over. Det har du ret i. I kan ikke se dem op over kanten. Altså, jeg ved ikke, om der kigger dernede. Bare lad os søge heroppe bag muren heroppe. Ja, det er en god idé. Så lige være ops på, at der ikke lige er nogen, der står og... Åh, det er et godt sted, det her. Rigtig godt sted, det der. Jeg lukker sig af tundsætning. Lige præcis. Straks, det man mangler i spillet, det er en kikkert. Kikkertsigte. Eller kikkert, som man kan kigge igennem. Og så fortæller den dig, hvor langt det er. Så du kan indstille dit våben til den afstand. Øf, jeg synes, hvordan der er det hjemme i verden, eller hvad? Ikke Bilal, der er en ny zone, Bilal. Skal vi gå langs kanten herop? Ja, opad. Ja, vi kan også gøre det. Men vi er vildt udstillet her, fordi vi har... Og der er alligevel 11 andre end os i det her lille område. Bilal, hvor skal du hen? Jamen, vi holder os da ind til muren. Du nå, jeg går. Ja. Du gør dig bare endnu mere synlig. Nej, for der er en indskrænkning herover. Okay, jeg prøver lige at se, om jeg kan overleve det her. Kom nu. Der er masser af indskrænkninger, så de kan slet ikke ramme mig herfra. Der er skud fra... I skal bare aldrig være under et bjerg, fordi det er meget nemmere at gribe nedad. Ja. Jeg kan faktisk høre nogen, der bevæger sig tæt på. Tænk på, det ikke er mig. Har du lige hoppet eller et eller andet, eller faldet? Nej. Der ligger sikkert nogen hernede. Jeg kan se nogen pige på den anden side. Er der en oppe på bakketoppen, eller hvad er det? Prøv at se, der er nogen herovre bag den her sten her, på check marker. Men det er alt for langt væk, jeg har kun skåret 4. Jamen jeg har også kun Nej, jeg har 8, men jeg har bare ikke et våben, jeg kan smide det på. Har du et våben, du kan smide det på? Nej, jeg har M16, det okay. Kan ikke tage 8'eren. Nej. Bare lad dem dræbe hinanden, når I noget så har det. Bare vent til det hele, det overstår. Jeg kan se to deroppe. Bilal, lad være! Men jeg skyder ikke. Jo, der er skud på mig. Hold set ham. Han har givet mig ud. Jeg dræbte ham. Godt. Prøv at få mig op. Jeg har en medkit, jeg lige kan bruge. Og du har også brug for noget liv med dig sammen. Ja. Døde han med det samme, eller hvad?
Ja, han døde med det samme. Ja, fedt. Det var måske ham, jeg havde hørt så tidligere. Ja, det må det være. Hvad hold dig, hold dit hoved lavt. Ja. Den nye zone, den er... pis. Vi skal ned til bygninger hernede. Ja. Tag noget banjuice. Der er fem andre end os i live. Så der er en alene, og så to... højst sandsynligt to hold. Ja. Nå, vi er nødt til at komme ned. Okay, du søger den vej rundt, ja. Jeg kommer lige efter. Jeg løber som sindssyg. Jeg er ret sikker på, at du skyder på. 30 sekunder, så kommer zonen. Uff, er din stream så lang tid bagud? Hvor lang tid bagud er det? Den er på 30 sekunder nu. Okay, jamen det er 14 sekunder. Ja. Okay, jeg bliver skudt. Ja, jeg ved godt. Bare zigzag. Ved du, hvor det er fra? Ja, det er bag antennen et sted. Okay. Der er 6 i live. Ja, så det er 4 andre end os. Ja. Jeg er ret sikker på, at de alle sammen kommer sydfra. Bare lad være med at pikke, så zonen bliver helt lille, så kan vi få dem. Så lad os håbe, at zonen er hos os. Fint. Lad dem skyde hinanden. Bilal, når du står og pikker til højre ud for den der orange ting, det er tydeligt at se dit hoved. Du kan bare bruge den der 3D ting, eller 3D person. Nå, men jeg kan jo ikke se så langt, jo. Hvis jeg ikke har kigget den på. Den nye zone, den er rigtig grim. Jeg blev snakket på. Blev du ramt, eller hvad? Ja. Jeg kan se ham. Hvor? 120 op på bakketoppen. Helt op på, bag på stenen. Der. Væk. Shit. Han ramte mig. Bilal. Kan du komme herover? Nej. Han fik mig. Du skulle se over mod ham, så... Hvorfor er det, du kaster dem derover? Jeg skal væk herfra. Du skal op mod ham jo. Jeg kan godt lide, at du kan se smukt den der vej. han ser dig. Du er i zonen. Ikke pick ham, screw ham. Jamen, der er tre andre. Ja, jeg ved godt, det er rigtig farligt nu. Det er svært. Held og lykke. Der er en bag dig. Hvor bag mig? Der, hvor du var. Halas, hold lige imod. Lad ham skyde ham. Okay, ja, der er kun tre tilbage, det vil sige ham og ham den anden. Nå, pis. Kom igen. Bliver nummer du to. Du sad fast mellem ham og ham den anden. Jo. Nå, Jolle, er du klar? Ja, jeg er 100% klar. Det var alligevel flot, vi fik. Bliver nummer to. Ja. Fik jeg hovedet kill? De var begge. Jeg fik ikke nogen. Jeg fik en. Okay, jamen, de var to oppe på bakketoppen. Hvad? Nå, så han døde ham dernede? Okay. Ja, ham dernede, han døde. Det kan jeg se på mit...
Ja, det var to. Den ene han pushede, den anden han blev op. Ja, ja. Meget fornuftigt. Hvorfor er der ikke lyd i mit PUBG? Du skal også bruge lyd i PUBG. PUBG, du kan bare hoppe ned og flyve, og blive top 10 uden at røre dig. Ja, men det er ikke sjovt. Så bliver jeg skør. Nej, jeg mener ikke at røre det, det vil sige, at du efterlader computeren. Nå. Det gjorde jeg på et tidspunkt, ikke bevidst, men... Så kommer jeg tilbage, så var jeg nummer 11. Hvorfor er der ikke lyd på mit PUBG? Prøv at gå ned, Det ved jeg ikke. Det er kun PUBG, der ikke kommer lyd. Fordi der kommer lyd fra Facebook og fra... Så... Bare sluk det og start igen. PUBG? Ja. Det har jeg lige gjort. Prøv at lukke hele Steam. Og det er ikke fordi, du ved en fejl har skruet ned. Tryk på alle dem. Er det ikke alle dem? Nå, nej. Der er andre inde i lobbyen og sådan noget. Nå, men ja, okay. Jeg har ikke noget lyd. Jeg har en lille smule lyd, men jeg har slået musikken ellers fra normalt. Har I spillet lang tid i dag? Nej, vi starter klokken 8, 10 over eller sådan noget, kvart over 8. Der er ikke lyd, bare det tør mig, det er lige meget. Ej, det kan du da gå derud og indstillingerne. Genstart din computer. Luk din PUBG, og så klik på lyd-ikonet nede i højre side. Jamen, hallo. Ja. Kan du høre os nu? Ja, jeg kan godt høre. Eller kan du høre spillet? Bare... Den er lige i gang med... Hvor mange af de der præstationer har I låst op på Steam og PUBG? Det ved jeg ikke. Har der nogen, gode nogen der? Jeg ved ikke, jeg har lukket 15 op. Jeg ved ikke, om det er godt. Det er ikke sådan i procent, man plejer at angive sådan noget. Jo, cirka 41%. 41? Eller? Skal vi lige prøve at se om... jeg har en af mine kollegaer, der lige er kommet på. Skal prøve at spørge mig, om man er klar? Yes. Okay, Yasin, vi skal lige fikse det med min lyd imens. Der, giv mig lige et øjeblik. Jeg skal lige skrive nogle ting ned, så er jeg der. Yes.
Jeg fandt ud af det. Nå. Hvad var det galt? Min masterlyden var åbenbart slået fra en i PUBG. Jeg har bare aldrig været inde og pille ved det. Nå. Jeg henter lige noget vand, så kommer jeg. Yes. عندك بنجوس عندك بنجوس من هلا بلال hvordan kommer du videre for at du har mig Yasin og Said som follower nej som sådan ser din kanal lige nu hvordan kommer man videre for det hvad mener du altså du har mig Said og Yasin der sidder og ser din kanal hvordan får du two random til at sidde og se den jamen det pas. Nyt spil. Det kan være med til at starte det. Men, men det kan også være sådan noget med, at... dit sprog, din man humor, poster din... et eller andet sted. Ja, man poster et eller andet... Eller navngivning af eventet. Selv når jeg går ind, for eksempel, og har lyst til at sidde og se PUBG. Så går jeg jo ind og kigger på, jamen, hvad er det, der står? Søndagsspil, hyggespil... Hvis det er også din profil, nu, jeg tror der er en niche i, at du er, at man kan, hvis man taler lidt sådan lidt perlesprog, sådan lidt dansk og lidt arabisk, ja. Så får man måske nogle perlegamer, og så skal blive den niche, som du tiltrækker. Ja. Hvis du kører videre med batata, sådan ren batatasprog, så det er lidt svært, fordi der er mange batata derude, der er... Batatasprog, kan I høre det? Batatasprog! Jamen, der er jo rigtig mange danske, native danske streamers, som har en okay portion. Ja. Du får ikke noget engelsktalende til at follow dig, hvis du snakker dansk, jo. Nej. Så det er det danske marked, du skal prøve at finde dig en niche i. Han er danske jamen, marked. Tak for det, Christian. Jeg har altså en kollega, der sidder og kigger med, så det er ikke kun jeg. Nej. Og vi har været oppe på 8 også på et tidspunkt, så... Jeg står inden for det, jeg siger, at det Jeg kender en fransktalende algier, som er bosat i Frankrig. Ja. Alle hans followers, det er sådan, det er algier og marokkanere og tunesier, der bor i Frankrig. Fordi han snakker fransk, men med, du ved godt, lidt arabisk, nordafrikansk ord og sådan noget der. Ja. Og han er mega hyggelig og follower, hvis man er den type. Mm. Nu han siger ikke, åh oh, hvad man, tjek lige når han siger, ah hoja, eller andet. Ja, det er sådan, det er et twist. Lige præcis. Hvad inviterer I mig? Ja, det gør vi lige. Ja. Skulle din kollega være med, Bilal? Nej, han svarer ikke. Du er offline, habibi. Jamen, min specs, det er... det er udsat, du er offline. GTX 1070 Ti, Christian. Og så er det en 8700K. Easy. Hvad med nu, Bilal? Nej, jeg sender. Og så har jeg et bundkort... Og du har det inviteret også i stedet for. Tryk på den der recent i stedet for. Recent. Yes. Gigant. Det virker nu. En mere follow. Hvorfor kan jeg ikke se Bilal inde i gruppen? Fordi jeg lige smidte ham ud. Han vil ikke have mig med. Jo, så fik vi China number one med. China number one. Det gør jeg bedre end $2. Yasin, du skal høre en sindssyg app, jeg har tænkt på. En app? Nå, app i dag. Ja. Du skal lige passe på, ikke også, hvis du... vent, inden du siger noget. Du er på stream, så hvis streamer. Du har en eller anden idé, som ikke skal stjæle sig andre, så... Jeg er lige glad. Jeg kan altid sige, det er mine idéer, så kan vi altid perspektivere det her moment. På den anden side, så er det streamet, og det er optaget, så du har... Du har patent. Jeg har købt patent igennem Bilal's Twitch. Fedt. Nå, men prøv, det er for eksempel, hvis... Ja, man kender godt alle de der folk, når de skal ned og handle, de skriver det ned på et stykke papir og en kuglepen.
Kan styre ned på det papir og kuglepen, med en kuglepen. Mm-hmm. Jeg tænkte på sådan en app, der er blevet lavet det før, hvor man bare går ind og ser, hvilke varer, så husker den bare alle varerne, ligesom noter. Mm-hmm. Men jeg tænkte for eksempel, hvor du går ind og trykker på alle varerne, og så går den selv ind og registrerer, så står den og reloader, så finder den ud af for eksempel inden for de nærmeste 5 km, hvilken butik der vil være billigst. Så siger den for eksempel, Føtex har et tilbud lige nu, så de vil være billigst eller sådan noget der. Er det ikke price run, når bare får ved varer? Det ved jeg ikke. Kender du PriceRunner? Ja. Hvad siger du, jeg siger? Du har brug for mælk lige nu, så du skriver mælk, og så der, hvor der er billigst mælk, der får du at vide, hvor der er henne, eller hvad? Præcis. Eller hvis du har brug for en opskrift til Chalau Kage, så skriver du alle varerne ind. Så skriver den for eksempel dagligbrugsen i Odense M. Folkebo har billigst varerne lige nu. Men har du prøv at hente programmet E-avisen? Eller E-tilbudsavisen? Ja, E-tilbudsavisen. Den har alt det der. Jamen, så skal du til at kigge på hver sin tilbudsavis. Nej, du skriver bare, hvad du søger, og så fortæller den dig, hvem der har det til hvilken pris. Hvor hopper vi? Det er ikke en dum idé, faktisk. Jeg har tænkt på noget lignende før. Der er bare nogle ulemper. Ja. Lad os hoppe her. Og hvad er det? At du skal skrive ting ned. Altså, du er nødt til at tage din mobil op og skrive ting ned. Er det ulempe? Ja, fordi... Nej, det er jo ikke sikkert, at du behøver at skrive noget ned. Fordi du kan jo ligesom bare lave nogle overskrifter. Du kan simpelthen have grøntsager, så trykker du på den, så kommer du ind under, hvilke grøntsager der er. Ja... Men Samsung har jo lavet et smart køleskab. Det er next level, Janne. Eller jeg ved ikke, hvor jeg... Hvad siger du? Det vil sige, som kan finde ud af, hvad du mangler, og så bestille det, eller hvad? Præcis. Du scanner varerne ind, når du ligger dem i køleskabet, når du har været ude at handle. Så holder den øje med datoen, hvornår du har scannet den ind. Har styr på, hvornår det bliver for gammelt. Laver indkøbssedler til dig. Og så kommer den med forslag til, hvad du skal have at spise, fordi at den ved, hvad du har i køleskabet. Det er lige præcis det, han har... Det er så... Altså det, du egentlig efterspørger, det er et køleskab, du skal have i lommen. Det er lige præcis. Der må jeg bare lige til noget andet. Hvorfor er I kørt væk fra der, hvor vi pingede? Fordi jeg skal overhente Bilal. Nå. Ja. Og jeg er her nu. Ja. Hvis du ikke lige kører mig ned. Hvad sker der lige der? Jeg har ikke fået MC-kørekort endnu. Det får lov at køre. Hvor skal vi hen? Bare over til Wizard. Jeg står egentlig ikke, hvordan jeg kunne lande så langt væk fra det, vi havde planlagt. Du fløj bare lige ned. Gør jeg det? Fokuseret. Stop. Der ligger en AK heroppe. Den vil jeg gerne have. Skynd dig, det er jeg skal have. Er det nede vi er, det skyder? Var det nede vi er? Ja. Det var lige at sige, at du fik en hjerneblødning. Det skulle have AK'en. Hvordan er du kommet deroppe? Nå, det er oppe inde på kasserne, eller hvad? Skal du gå ind på huset, og skal du gå ud på altanen, og skal du gå op på kasserne? Det er for sent. Du har allerede taget den. Det er fordi, jeg skyder, og så bliver du forvirret. Der ligger en level 2 hjelm herinde. Hvorhen? Heroppe på mig. Bilal, det tager ikke skyde mere. Bilal er for mig ikke død. Der er landet nogen længere hen i byen, jeg ved bare ikke, hvor de er nu. Så be careful. Yes. Hvor er den der AK, du snakkede om? Den har jeg taget. Hvad er det for et tag, vi snakker om? Jeg har taget den. Nå, har du taget den? Ej, jeg ser den. 100 år siden, se hvor jeg er henne. Der ligger en mini herovre for mig. Ja, den har jeg taget. Ej, den må gerne få, Bilal. Nej, det er lige meget. Jeg gider ikke have den. Jeg vil ikke have den. Nu gider jeg ikke have den. Jeg har det, jeg skal bruge. Nå, så du smider den bare, noget. Yes. Jeg synes, der ligger en level 2 hjemme herinde. Hvis du, ja, Bilal, jeg har level 2, jeg har level 2. Jeg vil gerne have den. Nå, så Bilal fik den ikke engang. Ved du hvad? Du skal skrive det til mig. I en sms, næste gang du finder noget til mig. Hvis vi skal være sikre på, at han ikke klarer den. Der ligger M16 herinde. Du skulle skrive det.
Ja, han, taget han var ved siden af mig. Jeg vil ikke engang kunne tage telefonen. Hvad har du? Du må have droppet et eller andet. Du kan ikke samle alle våben op, Bjarne. Nej. Hvad har du droppet? Mig? Nej, jeg siger det. Oh, det ved jeg ikke, man. Nej, han har ikke taget mini. Den tog han ikke. Er der en mini, der du kan have taget? Ja, yeah, det var jeg var. Oh my god. Herover. Ja, over til venstre. Nej, jeg er lige ude der, Bilal. Og så over til højre. Det er en af de to skuer derovre. Okay. Tak for det. Bare zonen er vi henne. Nå, vi er i zonen. Vi er inde i den. Åh. Nå, jeg søger lidt mod vest. Ind i byen. Og prøver at loot noget. Jeg har ikke rigtig fundet noget. Der er ikke mere, jeg tager det hele. Åh. Der er nogen, der har været her. Det var mig, det var mig. Undskyld. Der er en Tommy-gun her, hvis der er en, der vil have den. Så fik jeg min M16. Chillik. Kan det passe, at alle har dræbt hinanden her? Jamen så du mange lande her, eller hvad? Oh. Der er skud. Det er SW. Direkte vest. Er det ikke direkte vest? Jo, cirka mellem SW og vest. I siger bare, hvis vi går over eller bare lutter videre. Skal du over her, der er slut? Jan, vi skal over. Ja. Jeg kommer nu ud af vinduet med det samme. Det skal du ikke sige to gange til Wizard. Lala, vælg lige på mig. Vent på mig, eller I dør. Ja. Hvad er det, level 3 eller det der, jeg siger? Ja, det er det. Var du ikke bytte? Okay, hvad får jeg for det? En level 2. Hold. Ansæt. Nej. Hold os, jeg har smidt den ud. Hold os, se. Jeg har løbet i krig. Jeg siger, han gider ikke have hjelm på mere. Jeg siger, tag den nu. Nej, jeg gør ikke. Giv mig din hjelm nu! Ellers skyder jeg dig! Nej! Hvem er det, der skyder? Jeg siger ned. Ej, det er sjov. Ej, okay. Nu har de i hvert fald hørt os. Det kunne godt. Det vil jeg også gætte på. Så kommer de også i mening. Ja, okay. Jamen, så fint. De tror vi er i krig, men det er vi ikke. Her over mig, over mig! Foran dig, William. Jeg har dræbt ham. Klasse, han har næsten ikke noget liv. Jeg kan ikke se ham. Har han en god loot? Har en car. Har han nogen scopes? Nej, det svært. Hvor mange 5,56 skud har du, Jesse? Jeg bliver gift til forbundet. Jeg har kun 19 tilbage. Kan jeg give dig nogen? Hvor lov, har du flere? Vent lidt, nej, undskyld. Jeg har 35 grønne skud og kun... Her, du kan få dem her.
Fuck. Døde han med det samme ham i skød, eller? Ja, det tror jeg. Ja, det gjorde jeg faktisk. Det vil sige, at han var solo. Han havde intet... Wallah, han løb forbi mig. Jeg spredte ham ned, jeg ved ikke, hvordan han døde. Du fik ikke killet, gjorde du? Nej, men det der, jeg ved ikke, hvordan han ikke døde, eller? Uh-huh. Jeg planer bare at løbe skrot ind igennem byen. Ja. Yeah. Til vi møder nogen. Jeg søger lige lidt op. Kan jeg løbe over mig, løbe over mig? 320. Det er i orden. Modtaget. Jeg kan stå og kigge, men hvis de er på den anden side... Jeg løber bagved dem. Dover mod moskéen, dover mod moskéen. Yes. Jeg har set ham. Jamen, ikke skyde, ikke skyde, ikke skyde, ikke skyde. Han er bag væggen. Bag den gule væg. Jeg har nok reddet den ene. Fedt. Hans teammates, de er længere nede. Over mig, 330. De pusher mig, der er en, der pusher mig. Ja, der kommer to mere. Pas på. Jeg lukker en ud. Der er en til. Der er en tilbage. Vent, vent, bare. Lad mig ikke ramme ham, jeg har ham til sidst der. Jeg nager ham fra siden af. Sådan. Er der en til, eller? Wallah, han er bare heldig. Hov, hvem er det? Dig, jeg synes? Ja. Ja, pusher. Oh, han fik mig den kar. Ja, jeg redder dig, Bilal. Ja. Der var nogle andre, der nættede ham. Jeg ved ikke, hvem. Okay, de kommer samme sted frem den sidste, hvor han døde. Det er ham. Bilal, gå væk. De står, jeg... Kan jeg søge ham, der løb der? Nej, men jeg vil ikke. De er foran mig. 280. Det er ham. Jeg prøver at flanke dem. Hvorfor har jeg ikke nogen granater, man? Jeg kan høre et køretøj. Jeg har nok den ene. Bella, har du styr på køretøjet? Ja. Bare lige hold øje med, hvor de kommer fra. Ah, for helvede, hvor det ringer, mand. Ej. Jeg lige Jeg dræbte ham. Det er alle sammen døde. Der er nogen her i huset over ved mig. Det var dem på køretøjet, der kom og fik den. Der er nogen, der pusher mig. Jeg pusher dem. Jeg blev nøjret. Siden jeg altså er død, så... Det var... Jeg tror, der var tre eller fire forskellige grupper, der.
Bagved, doktor. Ja. Så er han godt. Der er en inde i huset. Han er inde her. Det har været et højt job. Jeg er nødt ellers at få mange, mand. Der er 4 kills også. Jeg tror, jeg er nødt at få 5, og så... Og cirklen, den har vi ikke engang set. Nej, vi har... Det... Vi gik efter kills her. Der er en buggy heroppe. Men jeg tror ikke, jeg kan nå det. Nå, jo. Ja, ikke at gøre det der. Så er det. Ja. Der er det sgu S. Så jeg har en granat, så kan jeg flippe den. Han drak den ikke. Væk. Jeg skal finde en bil her, hvis jeg skulle hælde det. Den skal have mere zone lige om lidt. Nu. Bang. Der var en motorcykel. Har du svært at sætte mig og sige, at han går efter at vinde nu? Ej nej, baby. Når jeg får 4 kills, så skal jeg afslutte sådan lidt. Du skal op på øvrigt. Ej, motorcyklen den er... Altså, jeg sandsynligheden før, jeg flipper nu, og det går galt, den er ret stor. Jeg siger, er det dyrt at lave en app egentlig? Ja, det er det. Hvordan kan det være? Fordi der er mange... Hva? Altså, den holder svaret ud af, så den der... Og hvorfor er det dyrt at lave en app? Fordi du skal typisk lave den minimum på Android og iPhone og sådan noget der, og... Det bliver hurtigt dyrt at lave den til flere platforme, fordi du har brug for 2 udviklere. Hvad snakker vi om, når vi siger dyrt? Det skal du spørge Mahmoud om. Du kan godt få lavet en app for 30.000. Abdelarif, han sagde til mig, ikke regne med under 100.000, hvis du skal have en god app. Foran dig. Raha, tager det ikke. Hvordan overlevede du det der? Ej. Ja, hvordan overlevede du faldet? Fordi jeg ved ikke, for jeg hopper lige ned, så var det fint. Det er ikke på vest i hvert fald.
Nå, jeg er frisk på mere. Sin findes det allerede det der med det der som vi snakker om, det der med dagligvarer. Fordi jeg har aldrig hørt nogen om det bruger det på iPhone. Er det problem du selv har? Nej, men jeg ved mange danske mødre har det problem. Eller ikke, det er jo ikke et problem. Men ligesom, nej, men der jeg var hjemme med mine venner. Det er altid sådan. Sibar fagola. Der var hjemme med mine venner, så for eksempel, at hvis de nu har taget det sidste stykke toast, der er Danmark i. Så skulle de skrive det op på sådan et stykke papir, hvad der manglede, for eksempel. Ja. Nej, det er ikke målsætning, ikke at ramme indvandrere, slet ikke. Abu Khudra. Abu Khudra. Klart ikke kilo banadura. Hey, Hvad er jeg har lige sagt til ham, at man skal prøve at moderere sin channel mod indvandrere. Det første, han siger, at... det er distant. Nej. Jamen, du gør ikke op. Åh, Seppe Lempe. En følger, der hedder Seppe Lempe. Og jeg ved, hvem det er. Hvor hopper vi? Hvor træffer vi den? Tak for det, Sebastian. Hvor vi hop? Går vi efter skole? Ja, lad os lige sende op. Der var en, der rådede, der satte sig. Ej, det var mig. Ja, så hopper vi der. Der var en, der talte ned. Ja, for at hoppe ned der på shit. Der er 3, 2, og så hoppede vi ud. Men lad os se, hvorfor flyver du ikke lige ud nu? Det er mig? Nej, Bilal. Nej, det er mig. Undskyld. Bilal han er ikke fokuseret, han vil gerne følge sin Twitch-kanal. Ja. Sebelippe. Welcome, welcome. Hvor mange views har du nu? 6 views. 6. Ja. Maksimalt har vi været oppe på 9 på samme tid. Det er ikke dumt. Ej, det er okay. Der er ikke nogen, der hopper ned her. Godt nok, han spørger, om vi er klar på noget CS. Det tror jeg ikke, det tror jeg ikke, vi er. Det tror jeg ikke, vi er. Nej. Er vi alene? Det ser sådan noget. Jeg er i hvert fald nede på slutation i den bygning i. Jeg skal bare lige hurtigt have fundet en pistol. Der er ikke en level 2 hjelm over for mig. Jeg har... Du mener vest, ikke også? Level 2 hjelm. Bilal, jeg har taget den, har der den så? Det har han ikke. Der ligger 2 level 2 hjelm. Har der, så er det nok til alle sammen. Der ligger en level 1 Bilal. Jeg skal lige have et våben. Her, Tommy Gun. Det er fint. Er vi alene? Det kan da ikke passe. Det er i hvert fald ikke sket før. Det kan det desværre. Men på den anden side, hvis alle er bange for at lande her, fordi alle andre lander her, så er der nok ikke nogen. Det er det. Jeg tror ikke, vi er helt alene. Er vi det? Arh, det er bare... Det der forspor... Jeres forspor lød bare rigtig højt. Nej, jeg tror, der er nogen. Der er i hvert fald nogen andre... Et hold der er mere end os. Nej, det er det ikke. For jeg har været nede og ovenpå. Ja. Hold jeg går hardt. Jeg kører med en mini og en... car. Nå. Ja, han er ikke hos dig, hvis du har brug for det. Jeg vil gerne have den. Skal vi komme det, Bilal? Jeg siger med det samme, bare gennem spiller. Ja. Det kunne jeg sige. Hvor er du hen? Hvad farver du, gul? Masse.
Hvor er du på vej hen? Jeg er lige bag dig, jeg siger. Ja. Tak for det. Det var slet Bilal. Skal vi, har du været over svømmehallen? Ja. Okay. Der var heller ikke noget, særligt. Nej, jeg vil bare gerne have en M4, og det kan jeg ikke finde. Det har jeg, med fuld udstyr. Sådan. Vil du gerne give på den? Jeg vil gerne trade den. Du skal aldrig tro på sådan noget, når jeg siger alt mit loot. Fordi nogle alt gange så har jeg set alt det, du skal bruge. Holder alt mit loot. For en M4 er fuld udstyr. Nej, jeg gider ikke engang have dit udstyr. Når du har udstyr, altså jeg har taktik. Red zone, red zone, shabat. Bare M4'en, så vinder jeg. Hvad sker der, hvis du dør, Janne? Allah alhamdulillah, jeg vil se, hvad skal der ske. Dahl. Skal jeg vise dig trade muligheder? Du må kigge på jorden. Som sådan rigtig våben her. Sort. Det er sådan, der. Og så er der... Giv mig... prøv lige at tage din bukser af. Abjarrib, den gider ikke. Sådan. Tag din trøje af, din vest af, din hjelm af. Hvorfor gider den ikke tage din vest af? Du skal se det her, Bilal. Bilal, der er tommer. Jeg skal lige et øjeblik. Nej. Du skal alt dit loot. Også tasken. Nej. Det ligger for gode ting i min task. Du sagde alt dit loot på M4. Hold da. Måske en salatelvare, jo. Ja. Nå, vi er lige uden for zonen. Nej, jeg synes, tag den herhen. Tag den der, herhen. Nå. Og så drop din mini, fordi ellers bruger du 2x5.56. Ja, giv mig lige nogle AK-skud her. AK-skud? Mm. Ja, det får du med sammen. Fedt, tak. Her, værsgo. Værsgo. Tak. Det er fint. Bilal, vi trader hernede, hvis der er. Ah, det ved jeg ikke særlig ulde. Jeg søger lige lidt ind mod zonen. Bilal, wow. Har ikke dyr zonen den her gang. Bilal, hvor mange 5.56 skud har du? Det er aldrig, hvis jeg var ikke, jeg... Jeg har 30, som du må få. Jeg har ikke noget våben. Åh, kallas. Åh, ej, man. Inshallah, jeg ved ikke, hvad du siger. Ja. Der er små børn på stream. Det er plus 18. Åh, oh, der blev skudt på. Jeg er nok en. Der er en til. Åh, oh, pis. Hvor er det fra? Bagved os. Skoen. Se, de kommer... Nej, de kommer bare bagved os. Det er bare helt sådan noget. Ja. Okay, jeg fik nokket den ene. Nokker du en? Ja, jeg nokket en, Anders. Jeg nokket en. Måske er den samme... Jeg ved ikke om... Jeg fik beskeden, jeg nokket før. De er over at loot os. Ja, Bilal. Tag over og kig til dem. Du... Bilal, gå efter bare ramme en, og så bare dræbe ham helt. Bare for at ødelægge spil på dem. Ja. Ja, kast en flash. Så de ved, hvor det kommer fra. Du kan se ham, Bilal. Du kan se ham foran dig. Der er mange skubber foran dig. Der er en til venstre. Der er en til venstre lige foran dig. En til venstre. Det var bare lige et skud med en kar. Men det er nemmere for dem at ramme dig. Meget nemmere. Ja, men altså. Jeg fik da nokket en ud. Jeg skulle bare have dræbt ham helt. Godt. Vi tager lige en hurtig mere, ikke? Ja, jo. Jeg er frisk. Jeg er frisk til klokken 22. Så. 22.30 er også fint. Nå, jeg blev smidt ud. Jeg blev smidt ud? Hvad tid regner du med at være i... I Odense? Ja. Som jeg plejer omkring 7-tiden. Nå, okay. Men laver vi, finder vi på noget søndag eller lørdag, eller hvad? Ja, hvis der er flere, der er friske, så er der skørt der. Fint. Fredag aften ved 7-tiden passer mig fint. Ja, fredag. Ikke fredag. Lørdag. Lørdag, undskyld. Ja. Fredag kan jeg ikke, jeg er alene med børnene.
En fredag, der kommer jeg også sent, og det er ikke passende at komme og smut til sine venner samme dag, man kommer op. Plus, vi skal også lige spise morgenmad, eller ikke hvad aftensmad hjemme hos dem, så jeg er egentlig først klar kun 21, så det passer ikke. Ja. Nej. Jamen, det, jeg tror heller ikke, at der er nogen, der kan den fredag. Du skal med ud i Olle, ikke? Hvornår? På lørdag. Nå, det finder jeg ud af i lørdag. Åh, det var dejlige tider dengang, man bare kunne gøre, hvad der passer en, hva'? Hva? Hvorfor blev jeg smidt ud? Jeg blev smidt ud. Lad os lige have boet lobbyen. Gå ud og lobby ind, så. Der er et eller andet battle i et eller andet jeg ved ikke, der skete en eller anden fejl. Det der battle-eye, eller hvad? Ja. Nå. Er du blevet mistænkt for cheat? Det ved jeg ikke. Jamen, det kan være, at de bare har nogle problemer med serveren. Som så vanligt. Det må være det spil, der har flest bugs. Starter I, eller hvad? Nå, måske okay, ja. Sorry. Ja. Men jeg siger, prøv at fortsætte stille, at de bare lige var løbet lidt før, så er de løbet forbi os, så har vi været bag dem. Ja, så har det været helt omvendt scenarie. Men prøv at se, det er sådan... Hvad spiller han, Habibi? Bilal, han er også helt over på den anden side af verdenskortet, ja. Han skal over til zonen. Habibi, Bilal. Nej, jeg var ikke langt væk fra jer, og vi var jo... Vi havde jo lootet hele skolen 3 gange. Fordi det var ukoordineret. Det lykkedes mig at få taget af Jolle. Det er det vigtigste for mig. Ja. Og mens I stod og legede, så blev I taget bagfra. Med bukserne ned, bogstaveligt talt, ikke? Det er ikke engang løgn, det er bare bukserne ned, Jolle. Du kan gæve, når du bruger ikke shorts. Gå løs alle M4'er. Jeg fik en med den. Det er godt. Follow me, Amazon, follow me. Ja, så ved du, hvad vi bare skulle gjort der? Vi skulle bare kaste granater. Hvis vi havde... Ja, jeg kan ikke huske det. Fordi vi slog bare på hinanden og sprayede. From Afghanistan. Kardash. Kardash, sen is the other room. Do not keep it. What's that? Sagde der er god. Jeg sagde, at jeg elsker sådan noget der. Så er ikke det eneste, jeg spiller PUBG for, det er det der. Det er fjollespil, ja. Kan se, når du hoppet? Nej. Vi er hoppet. Jeg ser nej, jeg hoppet. Ja, men jeg henter lige en bil, så kommer jeg. Det er fint. Så når vi at dø imens. Ej, du er godt nok hopper. Ja. Der er en anden. I hvert fald en mere. Der er rigtig mange. Ja, jeg tror, der er mere end en anden. Ja, der er måske en. 10 squats der. I skal se det screenshot, jeg har taget. Jeg har set det. Hvordan kan du se hans screenshot? Jeg kunne se folk bag ved mig. Og casino taget, ikke? Det er helt voldsomt, Walter. Bilal, hvor er du henne? Nå, I er jo ikke... Shabab, når man sætter på en prik, så lander man på prikken. Nå, jeg er blevet ud. Walla, I skulle bare være lente på mig. Grunden til, at jeg døde, det er fordi, jeg gerne vil være spectator. Du vil gerne lære nogle tricks. Jeg kan høre.
det. Det var også hurtigt, du fik den quest der. Jeg elsker Louis, at han hører skud, han skal bare over til dem med det samme. Ja, hvor vi andre, vi løber ind. Væk. Kan jeg se, hvor er han? Der, foran dig. Det er ikke foran dig. Jamen, han ligger over ned og døde. Ham der, han ligger ned og døde. Du har en SKS. Du kan ikke bare løbe ned som close quarter, du dør. Jeg har den der. Ej, Luizard. Jeg får mindre frem. Jeg får mindre FPS, nej. Uff, mashallah alik. Han nåede engang at ramme dig. Han havde en level 3 taske. Super dæk med taske, eller? Nej, men han skal over loot ham på et tidspunkt. Der ligger en anden en død. Jeg har bare brug for et skub. Du har da 4 skub, er der brug for? Åh, jamen. Red dot. Ja, det var der faktisk der, hvor jeg døde, tror jeg. Åh, du rød. Altså, han er ikke mod den, altså han underlagt, kan fylde ud. Hvor sagde du, der var folk ind i sin? Casino Mabba, Casino. Der inde i huset. Og der er 100% nogen derinde, ja ja. Casino Mabba. Bare derinde. Du kan høre nogen faktisk lidt på dig. Mabba på casino. Hå? Hvor er det et skub på henne? Jeg er godt mærke, at jeg skal skubbe på. Jeg kommer til at smide dig. Uff, hvor kan der ikke så mange våben? De fleste spiller med tre andre venner, og... Det er ud, at jeg spiller alene. Ellers kan jeg skue dig ind i bygningen, eller ikke? Nej. Har du skubbet? Det er en SKS, jo. Øv. Reload. Uff, det er da bare hardt. Der er nogen, der skyder på mig. Ja, det er en rød bygning, sikkert. Ah, damn. Det er en fornøjelse at se dig spille, Luzard. Må jeg gerne donere... Bare se, de er sådan nogle tøser. Wallah, jeg står ude i det blå, de tør ikke vente sig om at skyde. Jeg kan godt se ham. Han blev sært sart på kanada. Ja, ja, Danny. Ramt ham. Taber, mand. Der kommer en. Jamen, han er nede under, ikke? Nej!
han ramte mig bare i hovedet, han er så heldig, mand. Jo. Jeg er faktisk på en til, hvis jeg er også. Ja. Skal vi tage sidste? Ja. Forstår du det, der vender mig bare om, skyder en gang. Bang! Bang. Og er det bang? Bang blev der sagt. Men ærligt, det var godt for din stream, det der lige at se mig spille. Ja, du får fans nu. Nej, det var faktisk sindssygt, det der. Det var fedt. Vær på taget med SKS. Nå, nu er det mig, der får spillet til at... Er du blevet smidt ud af mig? Nej, det er Wizard stadigvæk. Er du inde ved Wizard? Årh, ja, den ved jeg sgu ikke. Kigge lige om lidt. Nej, jeg... Yes. Jo, den kommer, den kommer, den kommer. Jeg vil smidt ud. Nå, okay. Fordi den er på min HDD harddisk, så det går lidt langsomt. Jeg er ude, Shabab. Ja. Nej, du er inde. Eller du, du joiner bare, ikke også? Gør du? Ja, det kan jeg godt. Forhåbentlig. Ej, det var jo lige det, jeg fik ham ned under mig. China number one, Taiwan number two, China number one, China number one, China number one, China number one, hører du ham? China number one, China number one. Han siger China number one, Taiwan number two. Er du inde, Yasin? Ja, jeg er inde, han. Vil I prøve igen? Nej, hvor mange squats tror du, der er det, Yasin? Hvor? Sådan helt ærligt. Det er jo i skole. Tror du, det var? Jamen... 5? I det screenshot, jeg uploader efter vi har spillet, der skal jeg nok vise dig, hvor mange... fordi jeg hoppede jo for sent, så jeg så det hele op fra. Nå, det kan jeg jo også se. Jeg kan bare rotere rundt, mens jeg flyver. Tryk alt. Det var sindssygt. Hop, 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 hop. Og så bare lande ind i den arena med mig. Okay. Vil du have hørt det? Arenaen? Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. China number one. Taiwan number two. Men jeg ved ikke, jeg føler, det er sindssygt, hvor stor forskel der er på, hvis der er red dot på, hvordan det rammer, og hvis der ikke er noget. Ja, ja. Nå, er der ikke andre end også i arenaen? Det ved jeg ikke. Åbenbart ikke. I kan ikke se nogen, eller? Nej. Og jeg har en Jeg er landet et sted, hvor jeg ikke kan komme ind. Så skal du bare hoppe ned, og så hoppe ind igen. Altså bare hoppe ned i bunden. Og så gå ind derfra. Der er vel 3 vest. Ja, jeg kan se dig, Yasin. Igennem vinduet. Hvad er jeg hoppet ned nu? Hvad er det for en gun, det der, jeg hører? En kar og en AK. Bare lidt op, Yasin. Så er der. Fordi nu har han i hvert fald nævnt 3 våben. Ja. Der ligger level 2 tasker rundt omkring og level 2 hjelmer. Det var den. Jeg har ikke fundet en hjelm endnu. De ligger ned på den sal, hvor jeg er. Ja, okay. Ja, der var lige en nedenunder. Men det var da sjovt, der slet ikke er det eneste her i dag. De så en Wizard, du holder os. Og tænk det stik af... Der ligger en AK her. Tak. Ja, jeg har en AK. Jeg siger, du løber forbi en level 2-tast, tror jeg. Der er en lige her. Der er en level 2 vest hernede. Med mig. Så er der kamp. Skud fra den røde bygning. Er det jer, der skyder? Ja, det var mig, der skød. En over i den modsatte side af bygningen. Modsatte side af vejen.
Jeg ramte ham vildt meget i ryggen. Men han døde desværre ikke. Ah, det var dumt, det var dumt. Hvad nu? Til at have smadret glasset med de bare nerver, så kaster jeg en granat. Du kan, jeg står lige ved siden af dig, ikke? Hvilken røde bygning? Ja, den står højre hos 190. Jamen er det den til højre eller den til venstre? Den til højre. Ikke kan sige nogen, den anden. Ja, jeg kan godt se ham. Kan du se ham? Nok den ene, op i højre. Ja. Du fik mit kill. Der er en anden en deroppe. Hvor er han hen? Jeg ser en pusher du. Ja. Så skal vi ud, Bilal. Så skal vi med at se ind. Jeg prøver ned op i højre. Jeg prøver lige at se, om han hopper ud. Lad være med Nate, jeg er inde i bygningen. Der er jeg også. Jeg siger den allerede op. Eller hurtigt, bliver den hurtigt bare op. Jeg er død. Han var ude i balkonen, jeg så ham ikke, den idiot. Altså på den anden side. Det vil sige, ind her, så til højre. Så det er lige der foran dig. Jeg nøjede ham. Ej, Elvisat, hvordan kunne du stjæle det kæld? Jeg tror ham i hovedet. Der burde være en mere, rundt omkring til højre. Jeg smadrer døren, du kan komme ind ad. Så jeg bare looter mig. Jeg tænkte ikke på, at han var ude på balkonen. Det gjorde jeg ikke. Der er skud. Ja. Over fra den anden bygning deroppe. Højhuset, ja. Der er altså en til højre, og en til højre, Bilal. Der er steps. Det kan jeg godt se ham. Se, skal vi se, hvordan du hopper ned under med sliv? Ah, glem det. Er du hoppet ned, eller hvad? Ja, jeg hoppede bare. Han er stadig liv. Se ham, jeg siger, kigger du? Ja. Wallow! Det var dumt, det der. Lusat, jeg vil også gerne prøve at have nogle kills her. Dem har du noget liv? Næ. jo. Har du slet ikke noget? Jo, jeg har lidt. Du har mange bandager, for jeg ved, du tog dem. Jeg tog dem nemlig ikke. Ah, det er det, Wallow. Hvad vil du have? Bare noget, jeg kan leve mig selv op. Bare bandager. Tak. Jeg kan også give dig en medkit, men jeg synes ikke, jeg vil... Nej, bare på halen. Jeg skal nok overleve. Ja, jeg tager den, når du dør. Ja, det tænkte jeg nok. Det var mig, der hoppede ud. Ja. Der er nogen oppe i den bygning, det er helt sikkert. Ja. Løber vi ind, eller hvad? Hvad, jeg kigger lige rundt om. Det er fordi, der er så mange etager, den jeg magter ikke tørre rundt den, og så er det ikke der. Ja. Jeg tror ikke, der er nogen. Vi så jo skud derfra.
Jeg bliver skudt efter. Hvorfor? Blå bygning, op i højre hjørne. Han kigger ud nu. Ja. Han har rigtig lidt liv oppe i højre hjørne. Har du en granat, Bilal? Nej, nej. Nummer 2 eller nummer 1, find du? Nummer 1. Helt oppe i højre hjørne. Ja. Nej, nej, nej. Der er nok en deroppe. Der er 2 deroppe nu. Måske 3. En med blå hjelm, en med hvid hjelm. De er lidt spredt på øverste etage. Jeg spørger, Bilal, du har ryggen til dem nu. Ja, ja. Vil du pushe dem, eller? Ja. Er det det, vi gør? Pusher vi? Ja. Jeg troede, der var en der. De sidder bare kigge ud af vinduerne. Jeg løser, at de har pushet, Bilal. Ja, bare blive og skyde på dem, Bilal. Jeg løser, at finder på et eller andet. Er du oppe på sidste sal? Ja, der er han, der er han. Hvis du kan se dem, så må de være strukket af jo. Var der skyde der? Nej. Skal det bare gå hurtigt. Nå, de står modsat af mig. De står der, Bilal. Okay, Bilal skyder og laver støj, så kan du rush dem, okay? Nej, det gør ikke. Nej, hvis Bilal skyder med mange skud, så kan det ikke. Så du ham der svåben, så gav ud. Nej, det gør ikke. Så du det? De vil skrive ja. Du tjekker det ikke hjørnet, jo. Nej. Kast en flash op i øverste etage. Du kan ikke tage dem dernede fra. Du skal enten op og så flash dem og så gå ind. Husum. Fordi selvom du nok er en dernede fra, ligesom jeg gjorde, så lever de ham bare op. Hvor er det trappen, den er derovre? Var det herinde, eller var det først næste gang? De var allerøverst, da jeg var der, men jeg ved ikke, hvis de løber ned. Det kan jeg. Var der ovenpå det der? Det der over. Var det er endnu længere op, er det ikke? Jo. Det er det sidste etage. Lol. Kast flashen, du har en flash med. Og så lad mig kigge på den selv. Nu er det en. Husk tjek hjørnet. Jeg kan ikke finde rundt. Ja, bliv der, inden du har været med ham. Jeg ved ikke, hvad jeg er. Hvad var meningen om, at jeg kan smoke derinde? Det var ikke meningen, at jeg ville kaste en smoke. Nå. Ja, så fik vi lige en lille...
Nå, jeg var over den hele etage ned, okay. Det er sikkert blevet, de er sikkert tænkt, hvad skal jeg? Okay, Bilal, det du første, du skal gøre, det er, du skal løbe ind i det der rum lige foran dig. Det der lige til venstre. Du skal bare løbe derhen, og så se, hvor de skyder fra. Ja. Og nu kan du kigge tredje person. Okay, der sidder en i det der rum foran dig. Han sidder og venter på, at du løber ud, så begynder han at skyde. Så sidder der en rundt om hjørnet. Lige der til højre. Ja, det er til højre. Sådan var det i hvert fald for mig. Ja, så. Ja. Præcis samme scenarie. Ja. Nå, tak for i dag, gutter. Selv tak. Selv tak. Vi ses. Sådan. Sådan.